Hej, jeg hedder Christiane. Jeg har udviklet Eimer-konceptet for at gøre det lettere for mig selv og andre at udnytte vores fulde potentiale. Den her video er en gave til dig. Den handler om, hvordan du lettest kan nå dine mål. Hvis det skal være let at nå et mål, så er den første betingelse, der skal være opfyldt, at du kender dit mål og ved, hvad du vil. Nu griner du måske, men har du aldrig prøvet at nå et mål, og så sidde med en underlig tom følelse og ikke rigtig kunne glæde dig? Hvis du har, så har det sandsynligvis ikke været dit eget mål. Din egen mål er nemlig kendetegnet af, at det både vækker glæde i dig og arbejde for dem og nå dem. Det er faktisk ikke altid så enkelt at vide, hvad man vil, da ubevidste livsstrategier ofte hindrer mennesker i at gå efter sin egen mål. I en af de næste videoer vil jeg vise dig, hvordan du kan vide, at det er din egen mål, du går efter. Men at vide, hvad du vil, er faktisk bare første skridt til at opnå det. Du må også være i stand til at målrette din energi mod målet i tilstrækkelig grad, hvis det skal lykkes. Og målrette energien mod målet er ikke blot et spørgsmål om at tage sig sammen, som mange tror. Dit fokus er nemlig også i høj grad styret af dine ubevidste livsstrategier. Hvis du lærer at ændre dem, så forsvinder kampen, og det bliver let at målrette energien mod det, der er vigtigt for dig. Gør det selv programmet, som er på trapperne, guider dig til at opdage dine ubevidste livsstrategier og gøre op med dem, hvis du hellere vil arbejde selv end sammen med en coach. Når du ved, hvad du vil og kan målrette din energi, så har du brug for en fornuftig strategi, så du ikke spilder din tid. Men selvom du ved, hvad du vil, og er i stand til at målrette din energi, og har en god strategi, så vil du selvfølgelig støde på modstand, hvis dit mål skader andre. Hvis dit mål derimod er en sådan art, at det gavner andre, samtidig med, at det giver dig det resultat, du ønsker, så vil du tiltrække støtte fra andre, og dermed skal du ikke selv gøre alt benarbejdet. Det kan altså godt betale sig at undersøge, hvordan dit mål faktisk også gavner andre. Sidst men ikke mindst må der være en passende ramme og struktur omkring målet, hvis det skal lykkes. Min erfaring er, at de gange jeg har taget hensyn til alle de her synsvinkler, så lykkes ting for mig. Tænk lige et øjeblik over, om det ikke også passer på de gange, hvor du har lykkedes. I projekter, der ikke lykkes, så savnes oftest 1, 2, 3 eller måske endda 4 af de her synsvinkler. Når projektet så støder på problemer, så søges løsningen som regel også inden for de allerede anvendte synsvinkler, hvilket selvfølgelig ikke giver noget nyt. Det er altså ikke en særlig god basis for succes. De enkleste løsninger, dem finder du, når du tænker ud af boksen. Det vil sige, anvender en synsvinkel, du ikke plejer at anvende. En måde at trække flere synsvinkler ind i et projekt, er at blive coachet, at spare med nogen, der ser sagen fra en anden side, eller involvere en, der har en anden synsvinkel, eller deltage i Eimer's Coach dig selv program. Det er dine ubevidste livsstrategier, der styrer dit fokus på en sådan måde, at du overser en eller flere af de her synsvinkler. Det er helt normalt, men ikke særlig hensigtsmæssigt. I en af de næste videoer vil jeg vise dig, hvordan ubevidste livsstrategier skaber blinde vinkler i din tilgang til livet. Så hvis du vil være sikker på at få succes, så må du altså vide, hvad du vil. Målet skal være dit eget. Du må være i stand til at målrette din energi i tilstrækkelig grad. Du må have en fornuftig strategi. Målet skal gavne andre, eller i det mindste ikke skade nogen. Der skal findes eller skabes passende rammer og strukturer. Vil du vide mere om, hvordan du finder dine egne mål, og hvad der skal til for at ændre de ubevidste livsstrategier, der står i vejen for din succes, så skriv dig op på maillisten her til højre, så får du også de næste videoer med tips. I øvrigt vil det betyde meget for mig at høre, om dine erfaringer stemmer med mine. Er det sådan, at du bevidst eller ubevidst har taget hensyn til alle de her synsvinkler de gange du har lykkedes, og glemt nogle af dem de gange du har mislykkedes? Jeg glæder mig til at høre fra dig.